Hvad har jeg brug for at høre i dag? Hvad har jeg brug for at høre i dag? Mønternes S, en ny begyndelse. Så det er et rigtig godt tidspunkt at søsætte idéer, kreative tankegange. Det er et godt tidspunkt at begynde at planlægge, hvad du skal bruge dine penge på, lægge dit budget, kontakte din bank. Alt det her med at søsætte nye projekter er en god tid lige nu. Og ikke nok med det, så får du vækstkortet de 10 mønter, som taler om, at særligt alt, hvad der hedder det finansielle, er godt at investere i her i dag. Der er altså muligheder for, hvis du går på aktiemarkedet, køber et skrabelod og på anden vis investerer nogle penge, at du kan få lidt til at blive til meget. Lad os lige trække et sidste kort her. Wow, Temperance taler om balance, og det taler i høj grad også om at være lidt ekstra tålmodig. Så det betyder altså også, at dagens råd er, at selvom du søsætter et projekt i dag, så skal du altså forvente, at der godt kan tage lidt tid, før det positive og gode udfald kommer. Men det vil komme, og det vil være en god investering. Lad os lige slutvis kigge i bundkortet. Og der får du månen, og månen taler i høj grad om at få noget frem fra det skjulte, noget godt i den her henseende. Og den der følelse af, yes, nu er det ikke dit at bære på længere, nu kan du endelig begrave den del. Det var, hvad jeg havde til dig. Kan du have en rigtig dejlig dag. Hej hej!